bedste ved folkemusik, det er fællesskabet. Og det er det, som musikken gør ved mennesker, der får dem til at kunne være sammen i et rum på en helt anden måde, end man er sammen på noget andet tidspunkt. Når vi ses, så er det enten, at så spiller vi musik sammen, vi jammer, eller også så danser vi sammen, og det skaber sådan en helt vildt spændende synergi, som jeg bare ikke oplever noget andet sted. Nogle gange er det helt rundt til, at jeg har lyst til at stå op om morgenen, fordi at jeg ved, at jeg skal ud og se mine venner, og i virkeligheden så fester vi jo ret meget. Det er jo det, vi laver. men det er på det er sådan en kreativ fest, hvor alle kommer og bidrager med noget, som de er gode til. Jeg er med i et folkemusikband, der hedder Kravtær, og vi er en trio bestående af Andreas på guitar og Thomas på harmonika og mig på violin. Og vi skriver vores egne moderne sange, som er baseret på traditionelle dansetyper. Men så tager vi det op i nutiden, og så laver vi vores egen lidt fjollede musik. Jeg har spillet med alle mulige andre typer bands før i tiden, som er sådan sangskriver og forskellige post-rock bands og sådan alle mulige andre. Og det her er virkelig noget helt særligt som musiker, fordi man træder lidt tilbage. På en måde er man nærmest lidt afkoblet nogle gange, fordi folk de danser med hinanden. Det er jo det, der betyder noget. Det er faktisk et rigtig nemt miljø at være musiker i, fordi alle bakker op om hinanden. Så vi kan ligesom løfte hinanden, og der kommer altid mennesker til koncerterne. Og det kan spillestederne jo godt lide. Så på den måde så kan vi sådan generere en kultur. Jeg har spillet klassisk violin, siden jeg var 5 år gammel. Og da jeg så blev 15 år, der var jeg rigtig træt af det her meget rigide, den her rigide genre. Det var meget korrekt, og jeg er ikke særlig korrekt. Og jeg kunne godt lide at trampe gulvet. Når jeg spillede, så kunne jeg godt lide at holde pulsen med min fod. Og det sagde min lærer, ej, det måtte man ikke. Og det synes jeg var så trist. Det var sådan helt, det skal simpelthen være en løgn, at man ikke må stå og have det sjovt, mens man spiller. Fordi hvis jeg havde spillet et klassisk stykke, der svingede, så måtte jeg ikke svinge med. Og så er der en fra mit gymnasie, som så sagde, at jeg skulle da tage med på sådan et folkemusikstævne, der er i påsken hvert år for unge mellem 15 og 25. Så tog jeg med der som 17-årig. Og så har jeg været med i det miljø lige siden. Hvis man godt kunne tænke sig at være en del af det her folkemusikmiljø, så skal man for det første smide alle sine fordomme. Fordi de passer helt sikkert ikke. Hvis man tager med til sådan et arrangement, og så er skeptisk og fordomsfuld, så kommer man ingen veje. Fordi den energi, den kan folk godt mærke. Hvis man til gengæld møder ind til sådan et folkemusikarrangement med en nysgerrighed og et gå-på-mod, og en lyst til at lære noget nyt, og til at lære nye mennesker at kende, så bliver man budt velkommen med meget åbne arme.
Og derudover, så kræver det ikke noget. Altså, så skal man jo bare flyde med, og så vil man få 100 gange igen det, man giver i første omgang. Fordi så vil der pludselig være, men der er det her event, og det her event, og kom med her, og nu laver vi, altså, ja, så vil man blive inviteret med til ting.